Så velkommen til den her video. I dag skal vi spille det her, jeg ved det ikke, det her spil, jeg ved ikke hvad det hedder. Men nu skal vi ind over det. Hvorfor er der kommet æg? Nå, den tager jeg lige. Jeg tager lige mine penge der. Hvor mange penge har jeg? Damn, jeg har mange penge. Damn! 40k. Hvorfor den rød og det andet var grøn? Det er faktisk meget underligt. Ja. Undskyld for jeg hostede lidt i dag, men det er fordi jeg er forkølet. Tag lige mine penge. 60. Hvorfor står den rød? Lad mig lige prøve at gå ind i den. Lad mig lige prøve at gå ind i den. Jeg fik jeg skrevet en kode rigtigt. Fedt. Jeg ved det ikke. Samle bare lige alle de her moderator. Hvorfor mister jeg ikke så mange? Nå. Det kan jeg godt gå ind i de der. Damn, i godt rum. Damn. Kæft, hvor er det fedt rum, det her. Scheisse, bejse, skibilalaleise. Tager jeg bare lige det her æg. Så skriger jeg for det der rum. Så bygger jeg bare lige noget her. Det er bare en frisk, dejlig dag. Nu skal jeg hen og lave en værelse. Jeg har nok penge, så jeg kan det her. Det er nemt. Det synes jeg, der er. Jeg går bare en dejlig tur, synes jeg. Det her er et legerum. Nej, det er et slikrum. For børn og voksne. Tager bare lige sådan der. Nu skal jeg over til min fiskeri. Eller, jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, det er fiskeri. Min fod skal knække. Min fod, den skal også knække. Hæft, jeg laver penge. Money, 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 got the money, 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 got that abundance, it's a Friday. I dag skal jeg give shout-out til alle de her mennesker, som der har subscribet til mig. Jeg vil bare lige sige tusind tak til alle dem, der har subscribet. Ja, det vil jeg bare lige sige, men shout til jer, juhu! Men nu skal det ikke lige handle om det. Nu skal jeg bare købe ting, men jeg kan bare lige sige tak til, at I har subscribet til mig. Ja, subscribe! Hvis I vil, så kan I godt subscribe. Kan I please subscribe? Jeg den ramte de fucking 10 subscribers. Undskyld for det band. Undskyld for jeg bander, men jeg vil den have de der 10 subscribers. Nu går jeg bare en lille tur. Ikke spørg mig, hvorfor jeg gør så mærkeligt. Ja, ikke spørg mig. Og ikke spørg, hvorfor jeg hopper så mærkeligt. Ikke please ikke spørg. Da I spørger, så siger jeg bare,
Fordi jeg gør. Ja, I hører helt fordi jeg gør. Men tager 100 år, og ja, det gør. Hallo, jeg har lige et spørgsmål. Hvad kan I bedst lide? Jeg har 3 spørgsmål. Hvad kan I bedst lide? Manchester City og Manchester United. Der vil jeg nok sige, det I kommer flest stemmer med. Hvad kan I bedst lide? Barcelona eller Real Madrid? For mig, jeg er Real Madrid, men skriv I, hvad I synes, der er bedst. Og så, ja. Så hvad kan I bedst lige prøve nu, eller skriv det. Ja, skriv det. Jeg kan bedst lide, hvad I siger. Ja, så. Skriv det. Mit flotte akvarium. Men vi er nødt til at stoppe her. Så vi ses. Hej. Adios, amigos.